Jeg har taget en tur til Rungsted, til FOAC her bag mig, hvor jeg den 14. og 15. september skal være med til at undervise i kurset Strategiske Partnerskaber. Og jeg tænkte egentlig, at i stedet for, at jeg fortæller om, hvad der ligger i det her kursus, eller rettere sagt, hvad er der baggrunden for, at FOAC nu udbyder det her, så vil jeg egentlig lade dig, Thomas, om at prøve at sætte på på det. Så vil du ikke fortælle lidt omkring, hvad baggrunden er for det? Det vil jeg meget gerne. Strategiske Partnerskab-kurset er et nyt kursus, som vi har udviklet sammen med Peter blandt andet. Årsagen er jo, at branchen arbejder mere og mere med partnerskaber. Vi har ikke haft noget i vores kursusportefølje, der handler om partnerskaber, så derfor er det jo meget relevant, at vi får det ind, så at medarbejdere, der arbejder med partnerskaber, rent faktisk kan få nogle kompetencer og noget viden inden for det felt. Så er man nysgerrig interesseret at høre mere eller vide lidt mere om det kursus, så kan man gå ind på FOACs hjemmeside og læse mere om kurset Strategiske Partnerskaber. Ja, og jeg og vi glæder os rigtig meget til at byde velkommen til at få 2 rigtig gode dage med masser af inspiration og forhåbentlig en masse gode erfaring og værktøjer med hjem i jeres værktøjskasse, der kan gøre jeres partnerskaber endnu mere værdifulde. Tak for det. Nogle af jer vil måske mene, at vi ikke kan mødes heroppe og tale om strategiske partnerskaber, fordi det er forbundet med en alt for stor fortrolighed. Alt, hvad der foregår her på FOAC, er jo i forvejen et arbejde, hvor vi mødes på tværs af branchen, både forsikring og pension, og bliver inspireret for nye værktøjer, deler noget af vores egen læring og erfaring hjemmefra med andre, og går herfra med en fuld rygsæk, som vi kan omsætte til værdi for vores kunder, og i det tilfælde er vores partnere derhjemme. Det har vi jo fuldstændig styr på, og det har FOAC jo naturligvis også, at vi kommer ikke til, heller ikke på det her kursus, at afsløre eller dele nogle ting, der er omfattet af nogen grad af fortrolighed. Men det skal ikke afholde os fra at dele noget erfaring omkring, hvordan man arbejder med partnerskaber. Nu kalder vi kurset strategiske partnerskaber, men i virkeligheden kunne vi jo kalde det partnerskaber bredt. Fordi det kommer jo i mange afskygninger i både forsikrings- og pensionsbranchen. Der er de sådan klassiske kommercielle partnerskaber, hvor vi måske har et samarbejde med en brancheforening eller noget tilsvarende, en fagforening, hvor der er et samarbejde omkring nogle muligheder for at arbejde med deres medlemmer. Det kunne også være helt non-kommercielle samarbejder og partnerskaber, og vi ser jo også hele bæredygtighedsagendaen, ESG-agendaen og så fremdeles, der kommer ind over. Og i det er der jo også meget tale om partnerskaber, hvor vi taler om, hvordan påvirker det vores brand, hvordan påvirker det vores oplevelse eller vores kunders oplevelse af os osv. Hvordan arbejder vi ordentligt og bæredygtigt. Det kræver jo også ofte, at vi henter nogle partnere ind, som vi kan samarbejde med. Så partnerskaber er altså ikke rent kommercielt. Det vil også være, at vi kommer til at kigge på det i bredere forstand. Et rigtigt partnerskab, hvis man kan kalde det sådan, det er jo et sted, hvor man går ind i det med det fokus, at vi sidder på samme side af bordet. Hvis vi støder ind i nogle udfordringer, og det gør man typisk i alle typer partnerskaber, ting der måske ikke helt går, som den ene partner forventer, eller som den anden forventer, eller det ikke helt rigtigt leverer de resultater, eller indsigter, eller performance, eller hvad vi nu skal kalde det, som vi havde forventet, jamen så er det vigtigt, at man ikke tænker, at det er din skyld, og det må du nu forbedre over på din banehalvdel, eller vi har flunket, så vi skal nu lave det hele om for at retfærdiggøre, at vi stadigvæk kan være partner her. Nej, det handler om at kunne sætte sig på samme side af bordet, sådan rent billedligt, at kunne italesætte både de ting, der går godt, men også de ting, der er udfordrende, og kunne finde nogle fælles løsninger, hvor begge partnere skal give and take, for at finde nogle fælles løsninger, nogle fælles værditilbud, nogle fælles trædesten. Jeg plejer at sige, at det at indgå et partnerskab i virkeligheden er let nok, og det er selvfølgelig sagt med et vis glimt i øjet. Men man kan sige, at hvis man er klar på at gå langt nok, så er det jo sådan set let nok at få et partnerskab. Det ser fedt ud på LinkedIn. Et fedt billede, hvor man giver hinanden et dejligt handshake og har en masse fine ord omkring, hvad det her det skal gøre. Men hvis ikke der er mere i det end det, hvis ikke man allerede der har tænkt ind i, hvordan er det her skal skabe værdi, både fra starten, men også på længere sigt, hvad er det, der skal udvikles? Hvad skal begge parter gøre for at skabe yderligere værdi i tiden fremover? Og forny sig med nye værditilbud. Nye ting, der kan skabe mere værdi, jamen så dør det jo hurtigt ud, og det er der ikke nogen, der har glæde af. Hverken dig, som er ansat i et forsikringsselskab eller et pensionsselskab, eller den partner, som I har lavet en kontrakt og et samarbejde med. Det giver ridser i lakken at trække sig ud af et partnerskab. Måske, medmindre at man har en god og en ordentlig dialog om det. Så er min erfaring, at så kan man faktisk også skilles som gode venner, og
måske en dag rent faktisk, at de ringer til dig igen og siger, hey, nu er vi et andet sted, vi vil faktisk gerne tilbage. Det har jeg i hvert fald selv oplevet ved flere lejligheder, og det kommer vi også til at tale om på det her kursus. Udover at jeg selv vil være fuldt på gulvet de 2 dage her, så vil jeg være akkompagneret af en god kollega i branchen, som også kommer med en mangeårig tung erfaring i arbejdet med partnerskaber. Hvad er så min baggrund, og hvad gør, at jeg kan være berettiget til at stå her og tale om partnerskaber på sådan 2 dage? Jamen, jeg har selv arbejdet mere end 30 år i branchen. Jeg har arbejdet vel noget, der ligner i hvert fald de sidste 20 år intensivt med partnerskaber. Jeg har i et pensionsselskab haft ansvaret for, vel nok det største partnerskab i pensionsmarkedet over en længere overrække og været med til at præge og udvikle det på den kommercielle del. Så har jeg arbejdet i et forsikringsselskab i en længere overrække, både på gulvet rent operationelt og også rent ledelsesmæssigt. Jeg har været direktør for et partnerområde, jeg har været chef for et samlet mailerindsats, så det at arbejde med partnerskaber med langvarige relationer, det er en del af min DNA. Det er det, som jeg er dybt optaget af, og det jeg ønsker også at bringe videre og bringe med ind på det kursus her.